De er rigtig gode. Vi har vundet rigtig mange guldmedaljer, som du også kan se herovre på væggen. Også pokaler. Der er især nogle, hvor vi er rigtig stolte af. Blandt andet, vi har vundet en leverpølsekonkurrence i Hildesheim, som er Tysklands mekka for leverpølser, men også for alle vores spegepølser, hvor vi har en, hvor vi blev europamester. Og det er jo vores passion at gå med til konkurrencer og selvfølgelig også at vinde. Han like god som den skal være.